behavioral problems. Prøv lige her. Sensory integration disorder. Og så troede de også, at han havde Asperger. Så troede de også, at han havde obsessive compulsive disorder. Og han havde også et eller andet. Han havde også måske lidt skizofreni. Og han havde også lidt autisme. Og han havde også lidt brain-related developmental disorder. At der var lidt en, der har givet en retarmus spørgsmål på. Yep. Nå, syg hoved. Yep. Yep. Ej, ham er ikke hov. Nu skal man ikke sige det, uden at man ved. When he was 13, he was When he was 13, he was diagnosed with Asperger's syndrome by a psychiatrist. Yep. Hans far, han troede måske også, at han havde lidt skizofreni, så han var sgu lidt med. Han var død i byen. Han burde være ved mig. Han kan få på 4 meget bag i stedet. Ved du, hvad er? Han har været på det. Det er længere med ham. Det tror jeg. Det var, hvor man er bange for, at der er nogen, der finder det. Og man kan godt være syg hoved på en mil. Det er også faktisk okay. Man kan godt være syg hoved, så man har en sygdom. Ja. Altså ikke sådan noget, som hun går hen og skyder en skole. Og hun er heller ikke skør. Hun er jo sjov. Altså ikke skør på den gode måde, ikke? Hun er ikke sådan, lad mig lige fucking plukke 20 små børn. Nej, det tror jeg ikke, at det går igennem hendes følelse kærlighed. Jeg siger ikke, at det ikke gør det. Nej? Det skal jeg ikke sige. Ej, det er ikke godt, det her det der. YouTube-kanal. Der er ikke nogen, der gider at se det. Det er helt nyt på Facebook, måske går det viralt. Der er ikke noget, der kan rejse til det der. Du kan bare fortælle mig, at du kommer en gang. Ja, de der langsomme ildrødder der. Ja, det er også sådan, jeg plejer det. Ej, okay. Jeg ikke sige dig selv. Jeg kan ikke holde det her ud. Det er for meget. Det er bare klokken godt. Og jeg kan godt sige dig selv ud af det hele klasse. Bare lige. Jeg har min shotgun hjemme. Shotgun? Min lovlige shotgun, jeg kan slukke en hel skoleklasse med. På Odense. Vi får bare alt et lortet gameplay, mens jeg er her og oppe i bjergene. Du kan også lave en YouTube-kanal, så kan du være bros og spille mod hinanden. Jeg kan ikke på det. Ej, jeg er gammel til lige godt. Jeg har spillet mod hinanden før. Prøv at komme herovre, Erik. Jeg er færdig med den der. Jeg vil optage en video. Jeg har ikke tid til sådan noget. Jeg er fame. Jeg tror, jeg tager rigtig højt til kørende. Ja, stop det der. Jeg kan godt komme med på en video. Ja. Ja. Ikke med det her. Ikke med Brad. Jeg har ikke Brad. Nej, der kom sådan en skud. Prøv at se, jeg kan nu til skud mod hende der. Nej. Det er en bedre som dame, det er klart, at du har kun 2 ting rundt om hende. Hvis du hører det her i porno, så er der noget galt.
der. Det er noget, der sker nogle det er i Danmark, der er sådan et i Danmark, jeg bliver syg. Ej, jeg har slået en rekord. Du er en noob, Erik, du er en noob. Jeg stop det der lort.